Altså, vi bliver jo født med sanserne. Vi har som mennesker, fra vi bliver født, så har vi jo alle vores sanser i brug. Men på et eller andet tidspunkt, så lærer vi, at det er tænkningen, der er sådan number one, og alle de andre sanser, det er noget, vi sådan gør i vores fritid på en eller anden måde. Men vores hukommelse, den er jo fuldstændig bundet op på sanser. Vi husker jo i billeder og i dufte og i noget, vi har mærket inde i os selv. Og det er det samme, når vi skal sådan forestille os en fremtid. Den forestiller vi jo, hvis vi er i stand til at forestille os den, så er det jo i sanselighed. Det er ikke i ord. Det er ikke i abstraktioner eller begreber, fordi vi kan ikke få hånd om det. Og vi mennesker, vi har brug for det der med, at det bliver mærkbart. Og det er jo derfor, sanserne er så vigtige, fordi det bliver oplevelser både før og nu og i fremtiden bliver mærkbare for os. Og når noget bliver mærkbart, så bliver det også noget, vi har lyst til både at handle på, men i det hele taget være til stede med på en anden måde. Sådan noget så banalt som at gå ud af sit hoveddør og sanse, hvad der er på gaden, når man kommer ned. At lægge mærke til det, at dufte, hvad der er, eller se, om der ligger noget anderledes på gaden, end der plejer, eller se nogle mennesker på den anden side af gaden. Det gør vi ikke, fordi vi har så travlt med at skulle et eller andet sted hen. Og fordi vi bare sådan orkestrerer de fleste af os vores hverdag. Ikke? Og jeg tror, at det der med at være i stand til faktisk at kunne tage informationer ind, fordi man ikke er på vej til noget andet eller har travlt. Det kræver, det kræver både noget langsomhed nogle gange, altså at man sætter hastigheden ned, men det kræver faktisk også, at man åbner sit sanseapparat. Og det kan jo godt føles en lille smule overvældende.